Claus. Ej, lad os lige gå ind og spørge, om I kan ryge med. Seriøst, gør det. Kom med. Er du fresh? Okay. Men ligger du ikke de der sovs der? Lover jeg går derind? Ja, jeg skal give et kys her. Hvad? Jeg skal give et kys på min køkkenrulle. Ej, men jeg er syg. Jeg smitter dig bare. Næppe. Det er ikke tydeligt, det der. Den er trods alt lavet af pap. Og jern. Hvad? Nej. Jeg har arbejdet intens på at få jern på hele dagen, men altså, jeg har gået udenfor, ikke? Det er så pissekoldt, man. Det er sgu ikke for hvide mennesker, ikke? Er det for sorte? Eller for Amos? Det er bare sådan et udslag. Har jeg også været sammen med Amos? Nej. Mia er også med Amos. Oh my god. Fisken, Rastafari'eren og Jeppe Lermann. Ej, Lermann. Jeg er ikke været sammen med Jeppe Lermann. Jo, du har. Jeg har. Og Anna.